Eurosedlers livscyklus. Hvert år beslutter den europæiske centralbank og euroområdets nationale centralbanker, hvor mange eurosedler der er behov for at klare den almindelige efterspørgsel og erstatte ikke brugbare sedler. De nationale centralbanker trykker dernæst sedlerne. De er underlagt en streng kvalitetskontrol, inden de distribueres til bankerne. Alle banker skal have nok af eurosedler til deres kunder, når kunderne ønsker at hæve penge til at købe for. Når en forretning modtager en pengeseddel, bør den kontrollere, om den er ægte. Kunder modtager også pengesedler som byttepenge i forretninger. De kan nemt kontrollere, om sedlerne er ægte, ved at bruge føle-, se- og vippe-metoden. Eurosedler cirkulerer mellem forretninger, kunder og banker. Eurosedler, som bliver snavset eller slidte, returneres til de nationale centralbanker, hvor deres ægthed og tilstand kontrolleres nøje. Ikke brugbare eurosedler makuleres og ombyttes. Brugbare eurosedler sendes tilbage i omløb. Det kan ske flere gange, hvis de stadig er i god stand. Og så begynder deres livscyklus forfra. Euroen. Vores penge.